Johan Larsson, velkommen til Brøndby Lyd. Tusind tak. Hvordan har du det? Det er sgu fint. Det er masser med fodbold og masser med familien, så det er sådan, det skal være. Ja, hvordan behandler fodboldlivet dig i Elfsborg? Jo, men det går fint. Det har været et hårdt år. Det har ikke gået lige som forventet, men ja, det er ikke så mange kampe tilbage, og vi har ikke rigtig noget, vi kan nå. Og så det er sådan lidt, hvad skal man sige, jeg skal ikke sige ligegyldigt, men alligevel. Vi kæmper for at komme til en Europaplads, men det skal se svært ud. Men du er tilbage som kaptajn, er det ikke rigtigt? Det er rigtigt. I dit rette element? Ja, lige præcis. Vi skal jo tale lidt om din tid i Brøndby i dag. Først og fremmest så vil jeg gerne høre dig, hvordan er dit forhold egentlig til Brøndby i dag? Følger du stadig med og alt det der? Ja, men det gør jeg. Det er jo en klub, der betyder rigtig meget for mig. Det må jeg bare sige. Mit sidste halve år i Brøndby blev ikke helt hvad jeg havde forventet. Det kommer vi måske ind på senere, men det var svært for mig, at de ikke ville forlænge min kontrakt. Jeg synes, at jeg gjorde en hel del uppoffringar for at komme tilbage til Brøndby, og følte lidt, at jeg blev snytt på den muligheden for at blive der, og ja, måske få vinde et mesterskab i Brøndby, men nu blev det ikke sådan, så jeg havde en lille pause fra Brøndby. Et stykke tid efter det, hvor det var ja, så rimelig svært at følge med og se på kampene, og ja, det var en del følelser, om jeg skal være helt oprigtig. Ja, det skal jo ikke være nogen hemmelighed, jeg har jo været ude efter dig i lang tid, men du har faktisk sagt til mig, at det var simpelthen for hårdt for dig, nogle af de gange, vi har snakket om det her. Ja, og dels for at det var personlig skuffelse, men også fordi jeg skal ikke sitte og sige noget om forskellige mennesker, der ikke kan forsvare sig heller, fordi jeg var rimelig sur over den situationen. Så jeg ville heller ikke sætte mig i en situation, hvor det blev noget ballade over det hele. Så at, det var mere af respekt for den delen. Men ja, du har ret, vi kommer tilbage på det senere. Jeg har skrevet en masse spørgsmål ned til dig. Jeg vil faktisk gerne starte med at spørge dig, hvordan du ser tilbage på din Brøndby-tid som helhed. Altså både den første periode og den anden periode. Sådan, når du sidder nu og tænker, okay, jeg kigger tilbage. Ja, men det var sgu fantastisk. Jeg har ikke noget andet at sige. Jeg tæller jo i stort set bare de fire første årene. Ikke? Det sidste halvår var ikke sådan, som jeg... Det er ikke någonting jeg skriver på mit CV riktigt, at jeg var tilbage og gjorde den stora forskel for Brøndby, utan det, men de fire første årene var sgu fantastiske. Jeg hade en hel del klubbar efter mig när jag spelade i Sverige och gjorde det gott, och Brøndby var väl inte helt den klubb jag själv tänkte mig till starten i, men det visade sig vara ett riktigt gott match, och hade ett fantastiskt första år under Thomas Frank och fick spela i stort sett varje kamp, och ja, sen kunde det gå vidare, och så kom den gode Soniger, och efter det syns jag att jag själv lyfte och hela klubben lyfte till den nivån som alla runt omkring med, både fans och spelare och klubb som helhet, lyfte till den nivån som de ska vara på. Så det var en fantastisk tid. Men du var jo også virkelig en af dem, som tog Brøndby til dig, altså som bare blev en del af det, vi kalder Brøndbyånd. Det er sådan lidt svært at sætte ord på, men nogle gange så kommer der bare nogle spillere, som forstår det der, og som bare bliver en del af det. Det blev du. Ja, men ja, jeg tror bare, at det er en del af mig som menneske også. Altså, hvis jeg gør noget, så gør jeg det 100%, og så er det all in. Jeg kunne godt mærke, at efter et år, så jeg kan godt lide det her. Altså, jeg gad ikke rigtigt at tænke på andre klubber, og at jeg skulle videre, fordi jeg kunne bare mærke, at det var noget som cool. Sådan her, vi skal bare vinde det her mesterskab, vi skal vinde pokal, og jeg ville bare være en del af det og opleve det og få taget tilbage Brøndby til en storhedstid igen, så at, det blev sgu
en personlig, vad ska man säga, utfordring i det också, vilket gjorde att man brann för det varje dag man kom till Brøndby Stadion. Hvordan oplevede du dit forhold sammen med fansene? Jamen, jeg har et super godt forhold til fansen, så ved jeg sgu ikke, hvordan jeg har taget nogle af dem forhold. Med til det her. Ja, det er dejligt. Nej, men jeg synes, det er... Altså, jeg kommer fra en lille klub i Sverige, ikke? Med ikke så mange fans, vel? Og så kommer til Skandinaviens bedste fans. Det er sgu lidt forske. Allerede det med Fenerbahce første gang var jo noget helt nyt for mig, og få gå der til og gøre det for hver kamp, det var sgu specielt. Og sen når man fik en, hvad skal man sige, når de ikke kun sang mit navn, utan det blev en lang sang utav det, så blev det sgu, det var sgu fedt, man. Det kunne jeg godt lide. Og det beviser jo også, at det var någon form av gensidig respekt, om man siger sådan, så at det var, nej, mit forhold til dem, det er sgu godt. Og jeg tror, at der er mange af lytterne, hvis man hører den her som podcast, som vil sætte pris på, du har jo ikke helt glemt din danske accent, kan jeg høre. Nej, jeg føler det er sgu nu, at fedt, det kommer, mand. Ja, det kommer sgu mere og mere også, når vi sitter og snakker, og så har vi har trods alt haft lidt danskere i Elfsborg også, så man får prøve lidt. Ja, men det er godt. Johan, det var jo nogle fantastiske år, I havde, og er der nogen sådan nedslag i de 4 år, der du havde i Brøndby, som du husker ekstra stolt, eller så som bare har brændt sig fast? Men det er jo, altså, jeg synes den perioden når Sonige kommer, først og fremmest, altså det er nemt at sige, når vi vinner på Kalen og alt det der, men bare når han kom der og man kunne se at folk sådan her, okay, det her er Brøndby. Altså for real. Det er lige det her, vi har ventet på i så mange år. Det er nemt at komme som nyspelare og sige, nej, men fansen er fantastiske, og når vi spiller mot FCK så dør vi for fansen og alt det. Det er så nemt at sige, men jeg føler bare, då hade jag varit där i 2 år och så kan jag bara märka att okej, det är det här folk snackar om när man snackar om Brøndby. Det är det här vi har saunat och det är det här vi vill se. Det vad var det så jag säger? Aktion, aktion, aktion hela tiden. Ik? Och det var sko fett när det blev som ett på tribunen och vi spelar på benen. Jag syns hela den första säsongen med Sonniger. Det var sko något speciellt. På Kalen selvfølgelig, når vi vinner den og får lyfte en trofé for første gangen i, jeg ved ikke hvor mange år, men det er klart, at den bærer med mig for altid. Jeg har også nogle Larsson-momenter. Nu prøver jeg lige at spille dem ind, så kan du se, hvordan du husker dem i hvert fald. Men ja. Det er jo helt klart den der Sonniger-tid, som er gennemgående, men jeg kan huske, du scorede et mål op i Aalborg. I den sæson, hvor vi vinder pokalen, hvor jeg tror, vi har ikke vundet op i Aalborg i 100 år, og alle os, vi snakker om det der med, at vi vinder aldrig op i Aalborg, og Sørensen, han var bare sådan, jeg er da ligeglad, fordi nu er det mig, der træner, og så går vi op og vinder 3-0, tror jeg. Ja, du scorer et fantastisk mål med venstre benet, simpelthen. Ja. Kan du huske det? Kan du huske den kamp? Ja. Kan jeg godt. Det var sgu dejligt. Det er lige det, du siger, ikke? Det var bare någonting, der forandrede, når Sonic kom. Altså, vi var sgu da ligeglade med hvilka vi spiller overfor, og det var samme med Hertha Berlin, for eksempel. Altså, jeg har aldrig haft en træner, der var sådan, at jeg sgu da ligeglade, hvis de spiller i Bundesliga. Altså, vi gør det, vi kan, og hvis vi er gode nok, så er vi gode nok. Men vi skal give den skæld. Og ja, yeah, så har vi en god chance. Og det var lige den mentaliteten, som på noget sätt kom tilbage. Ja. Hvordan husker du altså den der periode efter det missede mesterskab? Fordi der sker jo mange ting i den følgende sæson. For os alle sammen, inden følelsesmæssigt, men jo også med holdet. Så hvordan var den periode for jeres spillere? Ja, det er sgu
lidt hårdt at snakke om. Hvad den perioden var, det var sgu først og fremmest svårt at acceptere, at vi miste guldet. Og sen, ja, vi miste også en hel del gode spillere. Men vi følte på något sätt att vi var på, vad ska man säga, alligevel det bästa hållet i Danmark, och att vi ville bli vid nästa säsong, och så hämtade vi några spelare in, och du kunde bara märka att det var inte samma, alltså utan Nör, utan Temo. Det var sko, jag tror Renault. Tyskland också. Ja. Och jag missade säkert någon också som också flög oss till, men du kunde bara märka att det var inte samma mer. Alltså det var sko, det hållet vi hade där när vi miste guldet, det var svårt att se att ett Brøndby har blivit så gott igen i lång tid. Ja. Var det svårt när svår period? Ja, alltså var det svårt att hive upp där det var, att så efterhånden som den nye sæson kom i gang, og man kunne måske godt se, okay, det bliver ikke ligesom sidste sæson det her. Altså, var det også svært at acceptere? Ligesom det var svært at acceptere, at vi ikke vandt guld, fordi den følelse kan jeg også genkende. Ja, altså, den følelsen kom jo efter nogle kampe, ikke? Altså, det var ikke sådan, at man tænkte det efter en kamp eller to kampe, utan det var jo sådan her, om vi snakker om det hållet med Nø og Tim og Rønne og alle, vi kunne være bag 3-0 og alligevel tænke sådan her, okay, den her kampen vinner vi sgu alligevel. Mm. Alltså, det var bara den følelsen vi hade. Nu var det lite mer sån här, ja, okej. Okay. Nu ska vi kämpa för det riktigt hårt, för att det ska gå vår väg. Och det var sko, ska jag säga, det är sånt det är i fotboll. Alltså med utfordringar, spelare får proffskontrakt och allt det där. Det är bara en del av det, men det var sko svårt, och på något sätt när man så gärna vill få vinna det här mästerskapet med Brøndby och märka, okej, det hållet vi hade förra säsongen, det var det skulle vinna mästerskapet. Ja. Kunde du märka något på Sørensen också? Alltså i förhåll till hans tillgång till tingene? Nej, inte riktigt. Han var sko den samma Sørensen. Alltså han har inte någon skuld i det. Men jag tror bara att det blir sån här, när du faller så platt, så det sker sko någonting med det. Alltså, vi var så tæt på, ikke? Og hvis du ikke på noget sätt har någon følelse i det, då så er det noget galt med det. Altså, det er sådan det er, og sådan tror jeg vi alle havde det, at vi hanterede det på olika måder, og vi kom bare ikke helt videre. Det bliver jo også et halvt år for dig, hvor du skal gøre dig mange overvejelser om din fremtid. Fordi du gik og kiggede ind i et kontraktudløb der til nytår. Ja. Hvad var det for en periode, og hvad var det for en overvejelse, du gik med? Det var sgu en svær periode. Jeg ville jo gerne vinde det mesterskab med Brøndby, men kunne jo mærke også, at okay, det er ikke nu. Altså, så ville man verkligen se sådan, okay, vi kommer hämta den spelaren in, eller det kommer til at ske et eller andet. Men, og så tror jeg bare, at jeg og Mario Sonega hadde kommet til et punktum, hvor vi hadde så mange fighter. Altså, det er den bedste træner jeg har haft, og jeg savner hans god hverdag. Det må jeg bare indrømme. Men jeg tror bare, at vi hadde nått en punkt, at vi hadde brug for en pause fra en anden. För att vara helt uppriktig, och det tror jag han är 100% enig i också. Men hvis du kunde ha 3 månaders paus, så hade jag tagit det. Men det kan du inte se i en kontraktsförhandling. Okej, okay, så ge mig 3 månaders ferie, så kommer jag till dig. Det är inte riktigt sånt det är. Så det var sko sån här. Sen, ja, men så vill jag inte sitta och se här nu när jag är 32. Vad sker hvis jag prövar något annat? Alltså hvis jag tar till Frankrike eller vad det nu må vara. Så vill jag sitta här och förtryda att jag inte gjorde någonting. Jag tog en beslutning. Det blev förkert. Men alligevel så tog jag beslutningen. Och det är min beslutning. Och det blev sko något piss. Men alligevel så tog jag en beslutning. Men det, altså på papiret så det jo fint ud, da du tog afsted. Du fik en flot afsked i Brøndby. Hvordan husker du den? Altså, jeg synes, det var meget rørende i hvert fald, sådan husker jeg det. Ja, også mig. Altså, jeg ønsker bare, at jeg havde været mere,
vad ska man säga, mottaglig för, ja, har tagit en månads betänketid före jag hade bestämt mig för att fly oss till Frankrike. Men den tiden har man inte riktigt, dessvärre. Så det var mer, det var sån här, är det den riktiga beslutningen att jag ska härifrån? Och så, om jag nu alligevel ska det, så vill jag alligevel si farväl. För, så det var mer sån här, okej, vi ska ha en beslutning. Ja. Så det var sko, jag tror vi tog beslutningen, vi spelade sista kamp om söndagen tror jag, om onsdagen eller torsdagen, så tror jag det blev sån här final, okej. Det är slut. Hvordan var det så at spille den der kamp? Altså. Det var sgu følsomt. Jeg kan huske til opvarmningen, at det er Roxette på i højtalen, og meget video på mig, og det, ja, det var sgu, det var hårdt. Ja. Men du kommer jo så ned til Frankrig, og hvornår går det op for dig, da du kommer derned, at det ikke kommer til at blive, som du havde håbet på? Kan du huske det? Ja, altså, nu så er jeg efterhånden, så kan jeg tænke, når jeg har landet med flyget. Mm. Altså, nej, men jeg kommer dit den, jeg tror det er dagen før nytårsafton. Og så er det, ja, men så bliver jeg hentet op der, og de kommer til et hotel, og så siger de, ja, men så er det træning i morgen. Ses der. Så jeg aner ikke, okay, hvordan jeg skal tage med der til, eller et, altså, det er bare. Men då är man ju lite sån här high on life, ikke? Alltså då ska jag spela i Liga och allt det där, och det går inte helt upp för dig att okej, det här är inte helt för dig. Men sen så, det går sko fint nok i januari och februari. Jag startar inne och spelar kamp i stort sett från starten i pokalen, och startar inne en ligakamp, och ja, men sen går det bara, det går nog lågt för hållet, och de prövar att sätta in en mer defensiv högerback, och det skulle fint nog med mig. Hvis du står för PSG, som vi så skulle göra. Och sen så, yeah, så gick det bara inte mer. Alltså, och jag kunde själv märka att jag var en dåligare fotbollsspelare än jag var när jag tog det till. För jag misste bara sulten för det. Alltså, de tränaren spör sån här, varför är du inte som du var i Brøndby? Nej, men fordi vi spelar inte som vi gör i Brøndby. Du kan inte spöra med sån. Alltså, det är bara, hvis du tar ett såniga och resten av mänskapet, så ska jag nog bli densamma. Mm. Men det är bara inte detsamma här. Och ja, så det är i mars månad, så tror jag att jag, efter det så är jag inte med i truppen mer. Mm. Så det var sko hårdigt. Ja, men hvad sker der så? Begynder du allerede der så at tænke, at du skal videre? Ja, så tænker jeg Brøndby. Så tænker Brøndby allerede der? Ja. Okay. Hvad gør du så? Gør. Tager du fat i Brøndby, eller hvad? Ja, mig og Jan har kontakt allerede der. Okay. Og da følger jeg, altså man følger sig lidt som en idiot, ikke? Altså, okay, jeg vil tilbage. Mm. Der går 2 måneder. Men det var den følelsen jeg havde, og jeg var sgu, han var sgu med på det, og ja, men så det er ikke sådan at vi snakker hver dag efter det, utan det er jo någon sån här, någon gang i månaden, om man siger sådan. Men sen började det bli, jag tror vi spelar pokalfinal mot Midtjylland den säsong, och FC vinner mästerskapet, vi ser helt ut och sejla, och då är det sån här, okej, igen, nu ska vi, så jag ska hem och så ska vi vinna det här lådet. Ja. Och då den han ska med på, men det är också en ny tränare, en ny sportsdirektör. Det gärna ska ha mig, eller vill jag ha mig där till, och det är också en stor trupp med alla redan 2 högerbackar. Så att det var sko inte helt nämnt, men det var Brøndby som var min första tanke där i mars. Ja. Men der gik nogle rygter om, at AGF også ville have dig. Er det rigtigt? Altså, ja, det er. Var du oppe at snakke med dem? Ja, det var jeg. Og det kom til den punkt, hvor jeg tog hjem fra Frankrig, og jeg havde 1 mål, og det var at komme til Brøndby. Og det var sådan, det var.
Og så tog jeg hjem, og så trænede jeg lidt med Elfsborg herhjemme, og de tilbød mig et kontrakt her, men så sagde jeg, nej, jeg skal ikke done. Jeg skal ikke hjemme nu. Og så ventede jeg hele tiden på, at Brøndby skulle komme med noget, ikke? Og CV ville være med i allting. Det var ikke sådan, at han lät Jan gå ind og bare sige, jamen Johan skal hjem nu. Så det tog sgu rigtig lang tid. Og så kom jeg bare til den punkt, hvor Sveriges vindue, det var lukket. Jeg kunne ikke skrive på i Sverige mere. Og det var sgu rimelig tyst fra Brøndby. Og helt dødt. Altså, no offers. I någon annan del av Europa. Så då satt jag ju där och sa, okej, vad fan ska jag göra nu så? Och AGF hade så hört sig för ganska lång tid under den sommaren. Och jag säger bara, det går inte. Men jag kom till den punkten att det var AGF. Eller hålla upp med fotboll i 6 månader. Fordi jag inte hade någon klubb. Och var skulle jag så stå då? Då skulle jag alligevel ikke kunna komma till Brøndby. Så jag prövade att spela lite sån dirty mot Jan och säga såhär, hör nu efter, alltså, jag kör mot Aarhus nu. Jag stoppar i Köpenhamn. Och så väntar jag på en besked där i en timme. Hvis jag inte får något kontrakt då, så blir jag nöjd att köra vidare. Och han skulle in i något flyg, han skulle till Schweiz och det ena med det andra. Så jag får bara, alltså jag sitter utanför på en stadion med min kone i bilen i en timme och bara väntar på att få en besked. Och jag kan bara säga, okej, det är inte någon bil här. Det är inte en enda bil här. Så det här kommer inte att ske i aften. Så ser jag bara till Frida och kan vi bli nöjda att köra? Och jag kunde bara märka, för vi hade en sån rimlig svär situation i Frankrike var vi bägge två följde sådana här, okej, det är måske inte riktigt det här. Så säger jag bara, jag vill inte ha den i Aarhus. Jag vill inte sitta där i aften. Och följa att det är inte riktigt för oss det här. Och jag kör till Aarhus. Och checkar vi in på hotell. Sova och spisar mål med David och Pace. Och de är sko helt uppe och kör över det. Alltså. Mm. Och jag har ställt den här med förnemmelsen att det är inte riktigt. Jag gör min medical, jag gör min running test, jag gör det hela. Men så blir jag nöjd att säga till mina agenter där också, så säger jag sån här, jag ska ha 2 timmars paus nu, jag ska snacka med igen för jag sätter min signatur på ett papper. Så går vi så ut och spiser frukost och så får jag sån besked ut igen. Mm-hmm. Okej, okay. Ett halvt år. Och så tar vi den därifrån. Och så ser jag bara till min agent. Ja, ta in notan, vi ska till Brøndby. Och han är inte med i förhandlingen. Alltså han anar inte vad jag ska få för lön. Alltså allt det där, är det en god kontrakt? Är det något lort? Vad lever vi nu? Alltså, du lyder närmast som om du var lite ligeglad med de där ting. Altså, det handlede bare om, at du skulle til Brøndby. Jamen, for mig var det sådan, at, altså, jeg følte, altså, uden at gå ind på detaljer, så tog jeg et jeg skal ikke sige dårligt kontrakt i Brøndby, for at komme dit til 6 måneder, men lad mig sige det sådan, at jeg havde kunnet tage et bedre kontrakt i Aarhus. Langt bedre. Men det ville jeg jo ikke. Altså, så, og jeg havde jo bare den følelse af, at hvis jeg kommer tilbage til Brøndby i 6 måneder, så skal jeg nok blive det. Ja. Det var sådan, jeg havde det. Og det var det, jeg mener tidligere, at jeg følte, at jeg offrer alligevel en hel del for at komme tilbage til Brøndby i 6 måneder. Det var ikke engang 6 måneder, fordi det var august. Så det var 4 måneder. Ja. Så det var en rimelig sådan stor chance utav mig. Og da følte jeg bare, okay, så har jeg en op på dem i december när vi ska förhandla igen. Så tar vi till Köpenhamn och CV var inte helt med på vad vi hade kommit överens om. Så redan där kunde jag märka att vad kommer att ske här? Det enda jag tyckte var bara sinnssykt glad. Alltså för att ha fått möjligheten att komma tillbaka. Så tänkte jag att så är det upp till mig och bara visa att jag ska bli här och verkligen
kæmpe alt hvad jeg kan for at få blive her. Så blev det så ikke. Jeg kom for hurtigt ind på banen. Altså jeg havde ikke spillet kamp siden midten februar. Og havde brug for kamptræning. Måske med reserveholdet eller i pokalen eller et eller andet. Men alligevel, jeg tror jeg var der i, jeg tror jeg kom torsdag. Om søndagen så er jeg med Midtjylland ude. Ja, det kan jeg godt huske. Og, ja, og så får komme så ind i den kamp. Startar inn i nästa kamp helt utan kampträning. Det var sko sajt, men det var sko ikke det riktiga för mig. Och det var sko min skuld. Det ska jag inte säga något annat. Jag sko ha sagt stopp och så ge mig en månad så ska jag nog vis. Men jag kom liksom bay ut. Mm. Men det lyder også altså som om at Niels var sådan rimelig på, at du kom tilbage, altså sådan at han gerne ville bruge dig med det samme i hvert fald. Ja, det ville han nu, men jeg tror alligevel ikke han var helt med på at jeg skulle komme tilbage. Altså hvis jeg skal være helt oprigtig, jeg tror ikke han var med i den dialogen, utan mer at jeg blev kastet i halsen på ham. At, ja, her kommer sko Johan, og så må vi prøve at finde en plads. Altså, og det er sko ikke hans skyld. På noget som helst måde, at det bliver sådan. Men ja, så bliver det. Ja, så de her 4 måneder, de går jo hurtigt, og du forventer så, at I skal forhandle en kontraktforlængelse på plads. Det var også sådan lidt det, jeg hørte snakke om rundt omkring, at det var sådan lidt mere pro forma. Altså, at det var bare noget, man forventede. Men sådan blev det ikke. Hvorfor blev det ikke? Ja, men det er et godt spørgsmål. Det er ikke noget, du skal tage med mig egentlig, fordi jeg ved det ikke. De så ikke, at jeg skulle holde den plads i Brøndby. Det var jo egentlig, altså kontrakten var jo forhandlet. Det var mere, skal vi tage den optionen, skal vi ikke tage den? Okay, på den måde. Ja, så det var ikke nogen forhandling, utan den var skulle done, hvis det var. Men det var så jeg ikke tog den option. Og ja, jeg var sko... det var hårdt. Jeg var sko... red. For real. Altså, då var jeg... Jeg gik bare ut fra kontoret der og tog mit ting og... Never again. Mm. Det havde du ikke regnet med? Nej. Det hadde jeg ikke. Altså jeg følte lidt som, det var ikke sådan at jeg havde kommet ind og gjort 15 assist vel. Men alligevel så følte jeg at jeg, det som er sjovt det er at jeg tager pladsen tilbage, om man siger sådan, i slutet på efteråret der, hvor jeg følte sådan, okay, nu spiller jeg alligevel, så då føles det som at, okay, jeg er det på den rigtige vej, og de ser godt at det kommer til at blive fint det her. Men så får jeg et opkald fra min agent, jeg tror det er nogen gang efter jul, eller om det er i starten af januar, at okay, de vil ikke tage den option. Så det var sgu som et slag i ansigtet. Ja, altså hvordan håndterer man det der? For så står du der lige pludselig igen med håret i postkassen, så at sige, som et halvt år før. Ja, ja, men så har det jo lidt sådan, okay, nu har jeg været et halvt år i Frankrig, og jeg er 4 måneder i Danmark, og jeg kan ikke, hvad skal man sige, sådan, jeg flyr rundt i Europa med det. Det går sgu ikke. Nu skal jeg have en lang kontrakt, hvor jeg får lidt stabilitet og alt det der, ikke? Og min kone var gravid, og så det var også sådan her, nu skal det altså være lidt ro på tingen, og jeg skal spille boll, og vi skal have det godt og alt det der, så... Då var det sko en rimelig nem beslutning at tage tilbage. Ja. Til Elfsborg. Ja, hjem. Rigtig hjem. Ja. Ja. Er der noget, du fortryder, når du ser tilbage på din Brøndby-tid? Andet end det, vi talte om tidligere med, at du gerne ville have lige trukket vejret, inden du tog til Frankrig.
Nej, egentligen ikke. Alltså, det finns ju alltid små ting som man tänker om, men inte som det. Jag syns att det, alltså, man tar sina beslutningar och så står man upp för dem. Och jag tror också att det är det där gör till den du är på en eller annan mål. Och, jag är sko stolt av min tid i Brøndby. Det är jag. Så att det finns ingen grund att förtryda någonting. Nej, men jeg skulle lige så sige, kan man ikke, altså, kan du ikke, jo, nu siger du selv, du er stolt af din tid i Brøndby, men det er jo også noget, når du kigger tilbage på din karriere, at du, det kan man jo se, når man også kigger på din transfermarkedprofil, altså, hvis der er et ord, der går igen, så er det jo sådan loyalitet. Ja, det er sgu, og den lojaliteten betaler sig aldrig tilbage rigtigt, om man skal sige det sådan. Altså, det kan man nemt se. Men det var lige det, vi var inde på i starten af podcasten, at hvis man gør någonting, så gør man det all in. Eller så kan man lilla være. Så att det er sgu, hvad skal man sige? Jeg har sgu svært at ikke gå all in i någonting og ikke vara lojal og allt det där. Det är sgu en del av mig som sagt. Sen så är det klart att det för mig, när vi snackar om lojalitet, man ser det där. Jag kan irritera mig på folk där börjar snacka om derbys och sånt och fans och vad man hejar FCK och allt det där. Hör nu på, du har ikke prøvet det nu. Du skal lige komme ind i de her gula klæderne, før du börjar snakke om det. Og for mig handler det om først og fremmest at blive accepteret og være en del af det. Det samme med når Brøndby vinder mesterskabet. Jeg var sgu superglad for Lasse og Tony og alle dem, der har kæmpet det rigtig lang tid. Ikke? Men jeg var alligevel lige så irriteret over folk, der har været der i 6 måneder og fået tage imod den her medalje. Det var sgu... Ja. Det er en sådan... Alltså jag är inte missunnsam på något som helst mål, men vi kämpar sko i lång tid för att komma tillbaka dit och det följer lite som att man var en del av det som hjälpte Brøndby att komma tillbaka till den positionen var man faktiskt nådde upp till de diskussionerna vad det handlar om att vinna mästerskapet igen. Okej, okay, så mästerskapet det var sån lite bittersweet att uppleva. Ja. Du så? Ja, det var. Altså mere sweet end hvad det var bitter, om man siger sådan, men alligevel når man snakker med Bene og os der havde forladt klubben, det var sgu sådan okay, vi skulle have været der. Hvad hedder det, I sendte jo en var det dig og Holst og Samuel Holmén der lagde en, der blev i hvert fald lagt Elmer en film også, ja, ja. Er jeg fra Elfsborg? Ja, det er sgu rigtigt. Kan du huske, I skulle ind og spille kamp eller et eller andet, eller havde lige spillet ja. Kamp? Og så, ja, det er rigtigt. Vi havde lige spillet kamp, ja. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Fandt I ud af det lige der, da I kom ud fra kamp, eller hvad? Ja, jeg tror Holstein er inde og kigger i halve. Hvis jeg skal være helt opvigtig, så siger han sådan, okay, den står 2-0. Okay, så siger jeg, okay, så er den hjemme. Så er den hjemme. Hvad hedder det... Johan, jeg prøver lige at se, om jeg kan få lov at dele min skærm med dig, for der er noget, jeg godt lige vil vise dig. Ja, jeg kan se det. Du har ikke noget lyd? Nej. Nej. De bliver ved med at synge, Johan. Ja, det er sgu... Ja. Kan du huske den kamp her? Ja, det kan jeg godt. Ja, det var... Det var fint at være tilbage, og det var jo også sådan, det jeg ville komme tilbage til på et eller andet måde. Og altså, vise mig frem igen, og vise mig, hvad skal man sige, fortjent at spille i Brøndby igen. Og ja... Vad ska man säga, du får ju forspring när du får den uppbackning alla det där på starten. Ja. Vad för något avtryck hoppas du har satt i alla de här människor och i Brøndby? Nej, men jag tror jag har sagt det tidigare, så jag är sko ligeglad hvis någon syns jag ringer. Alltså hvis jag är en dålig fotbollsspelare,
det er lige meget for mig, fordi det er derfor vi elsker fodbold, ikke? Alle har sin egen mening om alting, og det er sådan det skal være, og det er helt fair om man synes jeg var en dårlig fodboldspiller og ringe og alt det der, men det enda jeg vil det er at det er ikke noen der skal kunne sette et finger på at jeg gav mitt alt hver dag og hver kamp. Det er det viktigaste for mig. Det betyder någonting at jeg gav sko allt jag hade för den klubb i de 4 år jag var där plus de 4 månader. Det är sko ikke någon der ska sätta finger på det. Hvordan var det også, du var jo tilbage på Brøndby Stadion til, var det kamp mod Rangers, tror jeg, på Brøndby Stadion sammen med Benne, hvor I også blev kaldt op af sydsiden. Hvordan var det? Jeg kender dig som en fyr, som er meget ydmyg, og så står man lige pludselig der og skal hyldes. Ja, ej, det er sgu lidt mere svært, når man ikke er en del af en kamp, og man ikke har adrenalinet op, ikke? Sen, det var sgu, Benny, der sagde det til mig, sådan 5 minutter før vi kom ud til tribunen, så havde han jeg fået noget melding om, at jeg vil komme til at køre Fenerbahce. Jeg sagde, det skal du ikke. Jeg sagde, jo, vi skal ud nu. Jeg sagde, nej. Og så alligevel så kom den, og det var sgu fint at få en afslutning på det, om man siger sådan. Ja, det er ikke også fedt at se det der med, at man rent faktisk har sat et aftryk på den måde? Jo, det er. 100%. Det er. Og når man tænker over alle spillere, man har spelat med i Brøndby og alt det der, så jeg husker, knap så jeg husker dem alle. Mm. Hvis jeg skal være helt oprigtig, så at de kan huske mig, det er sgu imponerende og noget jeg sætter pris på. Ja. Er der noget, som du gerne vil sige til de Brøndby-fans, der har siddet og set det her interview og har set med? Nej. Det er sgu den masse ting, der man vil sige, men jeg savner det sgu at løbe ud på Brøndby Stadion, og hvad jeg kan se fra fjernsynet, så giver den fuld gas stadig, og det synes jeg, den skal blive ved med, og så må vi håbe, at resultaten kommer også. Og Brøndby-fan, det vil du altid være, eller hvad, Johan? Altid, altid, altid. Fedt. Jamen, så har jeg ikke så meget mere at sige her fra Brøndby Lydstudiet. Tak fordi du var med, og tak fordi du var så åbenhjertig og fortalte om de her ting. Det synes jeg var fedt at høre. Ja, det var på tid, at det fik komme ud. Mm. Var det rart at fortælle om det? Ja, altså, det er ikke sådan, det er ingen noget, der, hvad skal man sige, det er ikke sådan første siden i Ekstra Bladet. Nej, forhåbentlig. Det er ikke sådan der. Det er bare min følelse av det hele tiden. Det er möjligt at andre personer der har vært involverade har någon annan mening om det. Og det er sgu fair, men det er sådan jeg har sett på det. Og, det var sgu fint at få se någonting om det. Men du er altid velkommen på Brøndby Stadion, Johan. Så giv et pip, når du kommer forbi. Det skal nok. Og så tusind tak til jer derude, som har set med, enten på video, eller som har lyttet med på podcast. Der kommer meget mere Brøndby Lyd senere på ugen. Vi lyttes ved.